er sulten. Og så går den hen og sætter sig på en arm til at tage for sig af godbiderne. Men alle folk omkring drengen sagde, stod der den der venlige myg ihjel. Og drengen hævede armen og ikke skulle til at slå myggen ihjel, så lige pludselig kiggede den op på ham. Og så sagde han, slå mig ikke ihjel, jeg har en dattersøn derhjemme. Drengen kiggede så ned på den. Jeg synes, det var da godt nok mærkeligt. Så sagde han, tænk, så lille og allerede bedstefar. På den måde reddede myggen liv. Jeg fortæller det lille eventyr, fordi de har brugt næsten en uge på at arbejde featureugen med indianere. Og vi havde i en fredags besøg af en kæmpe stor indianer, som hed Seje. Og han var Lakota-indianer, og sammen med sin skrår, som det vist hedder på det sprog, der tryllebandt han os lidt over i et par timer. Og han sagde mange ting. Det er sgu da ikke frimærker, vi er kommet efter. Hvad er det så? Så
Ja, så ikke andet. Det er noget med en forbandelse at gøre. Altså, jeg kan ikke lide det. En forbandelse? Du skal nok finde den forbandelse. Lad på pokker. I stedet for at stå der som en stenstøtte mellem gammel støvede bøger. Det havde faktisk noget med bøger at gøre. Jeg skal altså snart hjem. Altså, den tid. Du er måske bange for, at der skal komme spøgelser og tage dig. Og dansen er forresten aflyst. Aflyst? Jamen, hvor ved du det fra? Det blev lige meldt i min øresnegl. Computeren ud. Ved nu på pokker. Jeg tror, jeg har fundet noget. Hvad? Ja, vent nu lidt. Jeg skal lige... Læs højt. Ja. Jeg vil altså hellere til dans. Nej, lige på dans. Læs. Den, som åbner denne bog, han er ikke alt for klog. Sig han vil til evig tid, i sit ansigt sure slid være forbandet. Når du læser dette her, ved du hvad det indebærer. Du kan ikke gøre mere. Du skal nemlig med manér være forbandet. Når den 13. fredag er, kan du ikke gøre mere. Du kan gøre sådan her. Søg og find, hvor slottet er. Det er forbandet. Hvor så gamle aviser? Tror I på det? Står der virkelig det? Du kan selv læse det stykke, tror på mig. Jo, selvfølgelig tror jeg på det, men... Læs videre. For at bryde forbandelsen skal du inden fredag den 13. nå frem til troldmandens slot. Når du ikke det, vil du for evigt have mistet evnen til at lære. Men vejen er lang og fuld af fareforhindringer. For at nå frem til første forhindring må du gå gennem spøgelsesskabet. Spøgelsesskabet. Ja, det står der. Lad mig se. Gå gennem spøgelsesskabet, og du er på vej... Ej, pjat. Det skulle vel ikke være det der. Jeg er bange. Tag bare roligt. Det var I længe om. Vi skal først lige have byttet frimærker. De sagde forbandelsesverset. Hvor har I det fra? Fra bogen, din farfars bog. Hvem er du? Jeg er husspøgelse. Jeg kan hjælpe jer videre, så forbandelsen kan ophæves. Jamen, så er det altså rigtigt. At vi er hovedpersonerne i bogen, og at forbandelsen kun kan ophæves, hvis vi når frem til troldmandens slot inden fredag den 13. Nemlig, og I skal være der inden kl. 13. Jamen, det er jo nu på fredag. Ja, der er ikke lang tid til en så krævende opgave. Hvordan kommer I frem til den troldmand? Ved list og lidt hjælp. I må være klar over, at I skal igennem mange forhindringer. Men hvis I bruger jeres sunde fornuft sammen med jeres hjælpere, så måske Jamen, hvordan kan vi skelne mellem venner og fjender? kun ved at bruge jeres sunde fornuft. Det var sørme ikke mig. Tag kun for dig selv. Troldmanden vil lægge fælder for jer. Han vil nøje overvåge hver af jeres bevægelser og sørge for, at I ikke når frem til en slot. Jamen, hvorfor er det så vigtigt at få den forbandelse hævet? Hvis I ikke klarer opgaven, vil I miste evnen til at lære mere i resten af jeres liv. Så kan det ikke betale sig at gå i skole mere, vel? Sådan kan du godt se på det. Ja, der er ikke noget, der er så skidt uden det er godt for noget. Det gælder ikke kun skolen. Husk det. Nu tror jeg, at jeg foretrækker frimærkerne. Og jeg er altså også meget hellere til dans. I kan ikke stoppe her. I har brudt hemmeligheden. Der er ingen vej tilbage. Fortæl os, hvad vi skal gøre. Selvfølgelig er vi med. De mørke magter står bor på et vældig slot i en kæmpe labyrint af mørke gange. Hans magt er vældig stor. Nok større end I tror. Han kan gøre alle skabninger bange. En hær af mange kryb. Han har der i sit dyb. De vil gøre, hvad de kan for jeres stemmelse. Men der er nogle få, som nok vil med jer gå. De vil hjælpe med at bryde troldens skanse. Men I må huske på, at I skal kunne nå frem til slottet og tilbage. Så jeg vil ønske jer alt lykke på jeres færd. Jeg håber, I vil ligge spidst for hjælpen. Det lyder da nemt nok. Kom, lad os komme afsted. Ja,
kan altså ikke lide det her. Ingen kan lide det her, men hjælp mig alligevel. Jamen, hvordan kan vi hjælpe dig? Min forbandelse vil også blive hævet, hvis I når frem til slottet. Så er jeg færdig som spøgelse og kan endelig få hvile. Hvor kommer vi hen, hvis vi... Først vil I komme til Dødningegrøften. Den er ikke nem at finde rundt i. Men ved gode venners hjælp skulle vi kunne lykkes for jer. Nå, men jeg må forlade jer her. Held og lykke på rejsen. Kom så. Du skal holde mig i hånden. Okay, kom så. Ja, hvor uhyggeligt. Og mørkt. Ja, lad os hellere vende op, mens vi kan. Du glemmer vist, at det der gespenst sagde, at vi ikke bare har tilbage. Ret, lad os hellere se os lidt omkring. Hør, hvor gakker nu hen? Hvad om vi deler til 2 lige store hold og går væk til mig? Hun har aldrig 2 lige store hold. Hun har aldrig været stor lige som matematik, var. Nå, det var nu fordi jeg tænkte, at hvis du og jeg var på det ene hold, og jeg var på det andet, så passer det fint. Store blærerøv. Du siger blære. Jeg vil faktisk godt bruge toilet. Så går du ud og finder en bro et eller andet sted. Det skulle ikke være så svært at finde ud af, vel? Og I venter på mig. 12-årig dreng sporløst forsvundet. Han gik ind i et skab for at tisse. Skynd dig nu, vi har jo ikke hele dagen, vel? Og I venter her. Okay, okay. Hvad skal du nu? Hvad står der i bogen? Du har nu 2 muligheder. Du kan enten gå til højre eller venstre. Vejen til højre fører dig hurtigere frem til målet, men her vil du til gengæld blive udsat for flere farer. Vejen til venstre er derimod længere og ubehageligt. Nå, det var så det. Hvad finder I ud af? Ikke så meget nu. Altså, vi kan enten gå til højre eller... Venstre. Hvor er du klog, mand. Vejen til højre er den korteste. Og vi har ikke så lang tid, så... Hvad venter vi så på? Lad os komme afsted. Hvem er det, der tisser på mit tag? Det var mig. Det må du undskylde. Hvem er du? Jeg er Gakker. Jeg er så død i tjener og hjælper. Mit navn er Gakker. En af disse knakker, som skal hjælpe jer vej igennem denne labyrint. Men jeg må sige, at det er lige sådan en sag for troldkongen fejrflink. Men jeg må bestikke. For hvis han det hører, går han ganske helt amok. Men hvis I... Så I må læse, hvis I skal briste hemmeligheden ud af troldkongens flok. Hvis I skal klare disse mange farer, har I brug for al den hjælp, som I kan stå op. Men hvis I skal høre på mig, vil jeg føre jer til troldkongens flok i samlet trop. Hjælper, og hvordan kan vi være sikre på det? Sikre? I kan aldrig være sikre hernede. Nej, den har I alt valg. Men han er ret. Hvad vil du så foreslå os nu? Det ved jeg ikke. Hvad havde I tænkt jer? Altså, i bogen står der, at vi kan gå enten til højre eller venstre. Nej, det er rigtigt tosset jeres kranier. Hvad mener du? Jeg mener, at lige meget hvilken af de 2 veje I vælger, så vil det gå galt. Jamen, er der andre muligheder? Jeg mener, i bogen... Nej, din bog. Vil du ikke gerne komme levende hjem? Jo. Så glem den bog, den kun bringer jer i ulykke. Ulykke? Hvordan? Kom herhen, så jeg viser det. Hvis I går den vej, ender ligesom dem der. Vi er bare slæng og ben, og vi kender ikke en, som har noget sug på kroppen, og det gælder også Knuppen. Vi rister og rasler, og vi sag. Vi rister og rasler, det er vi sag. Vi går rundt her dag og nat. Med bestemthed ved vi, at vi skal altid blive hernede i din djævels varme liv. Vi rister og rasler, vi knogler hele dagen. Vi rister og rasler, det er vi sag. Vi kan give at dine ord, du må ikke alt for få, det er ord af meget fire, og så er det alt for selv. Vi rister og rasler, vi knogler hele dagen.
dernede? Jeg ved det ikke, du. Vil det sige, at vi ender som dem der, hvis vi går den vej? Sikkert ja, og vist. Godt nok trænger jeg til at slanke mig. Men det der, det er vist lige lidt for meget. Så kunne vi sige, der kommer Tøndejønne. Morsomt, ha ha ha. Ja, morsomt. Det er ikke sjovt at vandre rundt hernede. Det er faktisk noget så Nej, det er hovedløst. Hovedløst. Ha, ha, ha. Jeg har da en mindste mit hoved i livet. Det er da mere, end man kan sige om nogen af jer andre. Jamen, hvorfor mangler I nogle af jeres knogler? Vores fader har skart husdyr, som man fodrer en gang med. Fodrer han til husdyr? Men ja! Ja, det gør han. Hvis vi gør, som man siger, ja. Altså en slags straf? Ja. Og vores herre er meget streng. Og hvis jeg nok der, at vi snakker med jer, ja, så bliver der ikke meget tilbage af os. Jamen, hvis vi ikke skal gå den vej, hvad sker der så, hvis vi vælger den anden? Den anden vej? Nej, nej. Den vej er endnu værre. Værre end hak, ja. Den, som går den vej, bliver engang til et skelet. Prøv en gang at trække vejr herhen. Nej, for pokker. Fik dog en modbydelig stank. Var det der, du tissede? Hold mund. Den, som går den vej, går lige ud den stinkende mus, så mætter alt. Alt. Altså skal vi heller ikke den vej. Men hvilken så? Så, nu må vi sætte os ved at komme hjem, inden jeg kan opdage, at vi har talt med jer. Farvel, og kom nu helt skinnet hjem. Ja, farvel. Vi kan altså hverken gå til højre eller venstre. Hvordan kommer vi så videre? Er I sikre på, at vi er videre? Jamen, vi har jo ikke andet valg. Det har I faktisk ikke. Jeg finder sådan noget, så skal jeg vise jer det. Mases, luk dig op. Mases, det er jo sesam bagfra. Gang og din fordømte forræder. Din luskefis. Du skal sætte regnskab for din herremester. Fang dem alle sammen. Ja, herre. Brug alle midler. Alle midler. Ja, vel, herre. De må under ingen omstændigheder der frem til deres slot. Under ingen omstændigheder. Er det forstået? Jeg har Forstået, herre. Hvad var det, du skulle, Garker? med mig. Nej, sluk din moster. Jamen, hun er død. Så sender hun ikke. Vel, Garker. Nej. Hvor skulle du hen? Bare smut ud i sumpen. Ja, for jeg elsker stanken fra sumpen. Så skal du sandelig få lov til at nyde den. Grib det usle kryb og smid ham i sumpen. Så meget der skal heller ikke. Jeg er ikke sådan en. Hvad mener du så? Jeg mener, at jeg kan gøre meget mere end det her. Hvordan? Ja, jeg kan lede dem på afveje, eller vildrede, eller hvad som helst. Så de aldrig kommer i nærheden af at slå den på træflighed. Og hvordan skulle jeg så kunne stole på dig? Ja, men jeg har de ved, at de altid vil stole på Garker. Godt, det skal komme ind på en prøve. Prøve? Ja, hvis du ikke består den, så... Okay, så lad mig prøve. Men jeg er jo kun i visevæsen. Sådan skal det være. Jeg forlanger total lydighed af mine undersåtter. Er det forstået? Meget tydeligt her. Her, giv børnene dette æble. Det er dejligt lækkert op. Det er et dejligt æble. Det er hvidt og rødt, og det er til med lækkert, for det er ikke stødt. En lille bid af denne forbudne skønne frugt er nok til at dem sende til glemsomhedens bugt. Du beder dem bare at spise. Blot tag en lille bid, men derved kan du vise, at du er på min side. Har du forstået? Meget tydeligt her. Det håber jeg sandelig. Så afsted, folkens. Ja, det var værre end en tur i Karl Børges rutsjebane. Tænd lige din glød, så jeg kan se, om jeg har alle mine lemmer endnu. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, de er der alle sammen. Jeg slog hovedet på et eller andet undervejs. Det lyder betryggende. Skaden kan vel ikke være så stor. Nu holder du snart op med dine små dumme bemærkninger. Det tager du sindssygt over. Okay, gå nu igen. Vi bliver sgu da nødt til at humøre det op.
Ja, han har det med at forsvinde, den lille fladpandede kål. Jeg kunne nu godt have brugt ham. Han kunne sikkert have skaffet noget mad. Ja, jeg kunne have en hel ko. Hold op med at snakke om mad. Min mave har det ligesom 3 hungersramte etiopiske kængurier. Der er sgu da ikke kænguruer i Etiopien. Netop. Det er derfor, de stakkels til jer er sultet. Se der. Ligner en af de der raske guder eller helte. Der står noget på sokken. Måske din kode. Pas lige på din fantasi, hva'? Er det andet ord i denne sætning, skal du banke én gang. Undtagen hvis fugle kan flyve. Der skal du banke 2 gange. Bortset fra dem, som har set jer karre. De skal banke 3 gange. Undtagen hvis ordet er det første ord i denne sætning. Der skal man banke 4 gange. Det lyder indviklende. Ja, læs det lige en gang til. Er det andet ord i denne sætning, skal du banke 1 gang. Undtagen hvis fugle kan flyve. Der skal du banke 2 gange. Bortset fra dem, som har set jer karre. De skal banke 3 gange. Undtagen hvis ordet er det første ord i denne sætning. Der skal man banke 4 gange. Nå, det er da klart. Vi skal banke 1 gang. Tænk dig lige lidt om din åndseløbe. Fugle kan der flyve. Vi skal da banke 2 gange. Nej, vi må virkelig tænke os om. Der står tydeligt, at hvis ordet er det første ord i denne sætning, skal vi banke 4 gange. Og det er det da. Erik har ret. Vi skal banke 4 gange. Men tør vi? Tør vi lade være? Der kan vel ikke ske noget. Forhåbentlig ikke. Skal vi prøve? Ja. 1, 2, 3, 4. Den rørte på sig. Hvad hilse de fremmede? Vær selv hilse. Hvem er du? Jeg er underverdens mesterdigter. Jeg er digter til alle slags fester og lignende værdigheder. I hver hilsen, der rører mig til. Jeg byder velkommen herinde. Her har jeg stået i masser af år, fjernet af året i frihedens år. Her på min sokkel står endnu et digt. Det skal I læse, det er jeres digt. Før I nu får lov til at gå, der skal I digte et vers om frugt. Skal vi digte? Ja, bare et lille vers. Det har jeg aldrig været særlig god til. Hvad sker der, hvis vi ikke kan? Det vil være. Så må vi jo hellere til det. Vil det ikke være så svært? Ikke hvis man har det lært. Det rimer jo. Det kan I bare se. Det er ikke så slemt. Så har det allerede 2 linjer. At digte er ikke så svært, hvis man bare har det lært. Ja. Men vi kan bare ikke, for vi har fået ikke. Nej, det er for plat. Hvad så med? Det må ikke være plat og ikke noget pjat. Det kræver fantasi at skrive poesi. Ikke ilde, bestemt ikke dårligt videre. Hvor meget skal vi digte? Så meget som I kan, men vi har ikke hele landet. Ja? I jordens mørke dyb, der er en usselfry. Jeg karrer hans navn, og han gør ingen gavn. Og nu er vi så småt på vej til Karslund. Fint, meget fint. Og nu vil jeg gerne have hele digtet. At digte er ikke så svært, hvis man bare har det lært. Det må ikke være plat og ikke noget pjat. Det kræver fantasi at skrive poesi. I jordens mørke dyb, der er et usselt kryb. Jeg karrer er hans navn, og han gør ingen gavn. Og nu er vi så småt på vej til at karre slot. Bravo, I skal have en præmie. Hvor har jeg det lagt? Jeg skal sige jer, det er ikke så tit, jeg er ude for det her. De fleste kan nemlig sprænge i luften længe inden. Spræng i luften! Ja, de kan ikke klare opgaven, og så bum! Det er altså ikke til at holde ud i et langt løb, som det nogen kom sagde, at vi gjorde. Jo, nu ved jeg det. Denne glaskugle vil hjælpe jer ud af enhver farlig situation, som I kommer ud for. Men kun én, så brug den med fornuft. Tak, vi skal nok bruge den med omtanke. Så må du vist hellere lade mig tage mig af. Og så op i 2.
men hvordan kommer vi nu videre? På den vej. Der er ikke så meget til Frejland. God tur. Har de været her? Ja, vel lige her. Og de løste opgaven? Også det vel lige hersker. Sådan! Forbandet! Så er de altid tæt på deres mål. Og så et gang i de dødbringende våben. Hvilket det der med her? 1, 2 og 3. Jamen alle sammen dit spandhoved. Pas dig selv. Jeg er klar over, at I går helt forkert. I rammer det er sikkert dig. Vi er her på direkte ordre fra jer klar. I skal pille af, skal I. Og det skal være med tilbagevirkende kraft. Ikke sådan. Vi er strenge ordentligt gennem vores interne kommunikationssystem. At du skal I gøre disse fremmede. Og Kar sender samme besked. Vi har ingen adgang her til dækgrøn. Personer hører ikke til her. Vi vil ikke tilbage for nogen som helst. Her koster masser af søge snylde hvem som dig. Du skal ikke kalde mig for en snyldevæm. Din elendige skalpande, elendige dilettant. Ingen har endnu sluppet for at kalde mig dilettant, og det gør du heller ikke. Vi får se. Nå, så er det noget, ja. Ikke på Viktor. Ja, klar til kamp. Se der! Hold Videre, vi har ikke tid til at se på det her. Nå, så længst på fejl, det var så langt. Det ud som om de har gjort arbejde for jer. Din lille lusebuser. Hvorfor forsvinder du hele tiden fra os? Kære lille ven. Jeg er dels ikke din lille ven. Og hun er aldeles ikke kære. Okay, godt. Først skal jeg sørge for, at jeg ikke møder jer, Kar. Så skal jeg sørge for, at Kar ikke møder jer. Er det ikke så sødt, at jeg ikke bliver rundt forvirret? Kan man smage det, for jeg er så sulten. Nej, det må du ikke. Hvad skete der? Jeg havde jo advaret hende. Æble er et magisk skæbne. Hun er nu tilbage, hvor jeg begyndte. Men hvad? Vel skal jeg se, hvad der er sket med hende? Ja, i den magiske kugle vil I kan se det, men I kan ikke gribe ind. Vi fik da at vide, at vi kunne bruge kuglen én gang, hvis vi kom i fare. Ja, én gang, og kun én gang. Men nu kan I jo se, om vi vil bruge kuglens kraft til at få hende her tilbage. Og i kuglen frem i strækdarm, og skide godt på den. Lis, kom her! Er det mig, du mener? Ja, så kender du måske ikke Lis. Det ved jeg ikke. Ved du det ikke? Nej, men det kan det godt være. Nu skal du ikke være næsvis, lille Lis. Du hedder Lis, og det er du altid heddet. Så siger vi det. Lis, hvad er 1 plus 1? 1 plus... Plus 1, ja. Hvad er det? Hvad var det andet tal? 1. Hvad er 1 plus 1? Det ved jeg ikke. 1 plus 1 er lige med 2. 2 plus 2 er lige med 4. Så er vi ikke så hurtigt. Lis, kom her. Nej. Jamen, hvor forfærdeligt. Vil hun altid være så? Ja, hun er mest den til at huske, og den er også til at lære. Men jeg havde jo advaret jer. Jamen, det hjælper ikke noget nu. Nej, det kan du have ret i. Kugle! Vi har den magiske kugle. Den må kunne hjælpe os. Du siger noget. Husk på, at den kun hjælper jer en gang, og der vælger jeg flere farer. Men vi kan da ikke svigte Lis. Det er et spørgsmål, om vi svigter Lis ved at bringe hende her tilbage. Sludder! Vi har klaret alle farer til. Det går nok. Frem med kuglen, ja. Hvad i alverden skete der? Kan du slet ikke huske noget? Ikke en pind. Jo, jeg tog et flydende æble, og så gik resten lidt sort. Forbuden frugt smager bedst. Ikke sandt, Lis?
Hvorfor advarede du mig ikke, din lille knog? Det gjorde jeg sandelig også, men... Lad os nu ikke bruge vores kostvalg til noget. Åh gud, hvor lang tid har vi tilbage? Cirka en halv time. Så lad os komme afsted. Vi er ingen tid. Jeg må desværre flade her. Jeg kan eksplodere i sand, og så rigtig han finder ud af, at jeg har hjulpet jer. Hvilken vej skal vi gå? Vi skal i hvert fald ikke gå den vej. Hold nu op med det der, Garker. Ja, fortæl os heller, hvilken vej vi skal gå. Det tør jeg ikke. Ja. Men I skal ikke gå den vej. Ergo skal vi den vej, ikke sandt? Jeg siger ikke noget, men helt ved siden af det vist ikke. Stop så her med jer. Gør din slimkat. Fordømte forræder. Elendige usling. Hvor er børnene? De er ikke der, og de er heller ikke der, og de er heller ikke... Svar mig på, hvad jeg spurgte om. Hvis de ikke er der, og heller ikke der, og heller ikke der, så må de jo være et andet sted. Rigtigt tænkt her. Jeg er et andet sted. Vil det sige, at de er på vej ind til? Rigtigt igen her, på vej ind i trosalen. Hvordan? Forbandet, så deres mission lykkedes. Og I har vel ikke længere blivet hindringer i vejen. De er ved mål, og så vil deres forbandelse ikke længere være noget mere. De usle overlever. Du har fortalt dem, hvilken vej de skulle gå. Nej, det har jeg aldeles ikke. Men dette øjeblik har jeg ventet på længe. Nu vil vi alle sammen være frie. Det er i hvert fald lidt fri for dig. Grib det usle kryb. Der er endnu en chance for, at de går galt. For Guds skyld, de skal gå galt. Ellers ender det galt. Lad gå videre. Er jeg måske ikke den mægtigste og klogeste i det rige? Jo, der. Og så tror jeg sådan nogle grønspillere, at de kan hamle op med mig. Jeg kan hjælpe af midlerne over alle midler i vis skarper. Før krybe det, så han kan krybe på mine fødder. Her er din herres fødder. Må du håbe, han er vasket? Skålen gør mit krybling. Jeg kun gør, hvad min herre befalede. Du har modarbejdet mig. Du har hjulpet den spøgelsepatrulje. Du har jo en forræder. Jeg har vildet dem. Jeg har givet dem æble. Jeg har lavet forsvindingsnumre. Jeg har lavet folket afgøre din skæbne. De, der mener, at denne elendige usling skal ende sit elendige liv i sumpen, råber helt. De, der mener, at han bør skåles, siger ingenting og vil lide samme skæbne som forræderen. Lad mig så høre. Der hører du, Garker. Kom så ikke at sige, at jeg ikke er færdig. Det er jo snydt. De havde ingen valgmulighed. Valgmulighed er dig. Folket har talt og afsagt din dødsdom. Før ham til sumpen. Børnene redde mig, og så vil din forbandelse ikke længere med noget værd. Forbandelse. Er det så fri? Børnene kommer snart. Ja, meget snart. Hør ikke på den forræder. Simon, hvad er klokken? 1 minut. Det når de aldrig. I nåede det! Øj, hvor I nåede det! Ja, vi nåede det. Nu er klokken for den sags skyld godt blive 13. Alle er fri. Vi behøvede ikke krudt af hans tyranni. I har gjort noget stort. I blev hjulpet på vejen. Gå nu gennem livets port. Her vil blive stort for dig. Nu er det slut, og du har tabt dette rejsesdynasti, som du selv har skabt. Godt nok er min magt brudt. Det er midlertidigt, men jeg kan nemt finde den tilbage, hvis... Hvis hvad for noget? Er det ikke slut endnu? Lad os høre, hvad den forhåndværende hersker har at sige. I glemmer én ting. En meget lille ting. Og hvad er det? At min magt kun kan brydes, hvis I slipper ud herfra. I live. Jamen, det stod der ikke noget om i bogen. Det er nok noget, forfatteren lige har fundet på. Hvad? Hvad mener du med at komme levelån herfra? I skal finde den rette vej. Kom. Her ser I 2 porte og 2 vagter. Den ene vagt taler altid sandt. Den anden lyver altid. Den ene port fører tilbage til friheden.
mens den anden kører jeg ud i sumpen og giver mig min magt tilbage. Nå, hvad er det jeres? Jamen, det er jo ikke retfærdigt. Nej, det er snyd. I krig gælder alle knæ. Sådan er betingelserne. Værsgo, hvad er det jeres? Hvor mange gange må vi vælge? En gang, kære ven, en. Vi skal ikke gøre så let. Må vi godt stille vagterne et spørgsmål? Selvfølgelig. I må stille en af vagterne et spørgsmål. Men det hjælper ikke. For en af dem lyver altid, og hvem er det med det? Hvis vi spurgte ham der, om den anden vagt lyver. Det bliver vi da ikke stort klogere. Vi ved jo ikke, hvilken dør de står ved. Nej, du har ret. Jamen, hvad nu til spurgte ham der, om han stod ved døren til friheden? Det går heller ikke, for hvis det er ham, der lyver, så vil han jo bare svare nej, hvis han i virkeligheden stod ved døren til friheden. Ja, vi ved stadig ikke, hvem der står ved hvilken dør. Lægemænd. Måske. Genialt, Chris! Det fatter jeg altså ikke. Hvis jeg nu spurgte din makker derovre, om denne port fører til friheden, hvad vil han så svare? Ja. Kom så, vi skal ud af den anden port. Således smadrer den kloge til mindre og kloge. Okay, lige klart. Jeg forstod altså ikke helt, hvad du gjorde. Det gør ingenting, Lilian. Der er så meget, som du ikke forstår. Og hold nu op og fortæl mig, hvordan du gjorde. Så enkelt, kan jeg. Lad os så gøre det efter. Okay. Den ene gang taler altid sandt, ikke? Og den anden? Nå ja, altid. Videre. Godt. Jeg spurgte den ene, hvad den anden, altså ham med den anden port, ville svare, hvis jeg spurgte ham om døren, som den første vagt stod ved, førte ud til friheden. Kan du følge mig? Det lyder lidt indviklet, men gå videre. Godt. Hvis vi antager, at jeg spurgte ham for løgn, så ville han også lyve om den anden svar, ikke? Jo, sandsynligvis. Og det ville jo være nej. Jamen, hvad vil det hjælpe os? Vi skulle bare gøre det modsatte af, hvad det svarede. Altså nej betød, at det i virkeligheden var døren ud til friheden. Ja, at det var døren til sum. Og vi skulle så bare vælge det modsatte. Jamen, hvad nu så talte sandt? Jamen, så ville han jo også tale sandt om den anden svar, ikke? Og han ville jo svare nej. Jamen, så var resultatet jo det samme. Netop, det er jo pointen. Vi skulle bare gøre det modsatte af, hvad det svarede. Det fatter jeg altså ikke. Hvordan kunne du regne ud? Jeg har fulgt med i matematiktimen i Jørgen. Sidste jul gjorde matematik bare også en opgave af samme slags. Men det har du måske glemt. Ja, det har jeg. Men det var da godt, du huskede det. Tror jeg, der er nogen, der vil tro på den her historie? Jeg vil godt, vi kan ikke fortælle dem til nogen. Min hund, den er også lukket. Kom ind! Det kom fra skabet. Skabet. Ja. Jeg troede, vi var over det nu. Kan vi åbne? Nej, det synes jeg ikke. Hold nu lige op, hva'? Vær hilset i tapre børn. Vær selv. Hvad ved du nu? Jeg vil takke jer. Takke os. Ja, I har udvist et utroligt mod. Ja, vi var skam næsehovedet. Vi fik lige ordnet ham der i kar. Det behøver du ikke fortælle mig. Jeg ved det allerede. Men takket være jer er min forbandelse let, og jeg kan endelig få ro. Så vil du aldrig kunne stå heroppe på loftet mere? Nej, det vil jeg ikke. Den tid er forbi. Men jeg synes lige, jeg vil sige jer tak inden. Vi vil også lige sige ordentligt farvel til jer. Og til jer dernede.
heroppe. Ja, vi vil sige tak, fordi du har haft det svært med os, og du har haft tålmodighed til det. Så... Ja, vi vil også tak for dig, du har hørt, og du har brugt timerne på os. Så tak skal I have. Og så skulle vi lige høre Knud, er han herinde lige i øjeblikket? Ja, så er ikke med dig. Vi har en plads til ham også. Jeg har en voksenbillet her, som har nummer 80. Den, der har tabt, du kan få den heroppe. Og så vil jeg gerne bede 6. klasse om at blive hernede, og jeg skal Nej, det passer da ikke. Det passer ikke. Det der er jo det er synd, den ikke er. Så har du lige lidt til nøgler.
Vi starter forfra. 1, 2 og 3. Og 10 sekunder. Den er rigtig losser i. Det er også sikker. Sikker han røg af den, så han fik sådan 2 blå øjne. Ja, man må ikke få benene ind under den der, og så når man ryger ud over, ligesom jeg gjorde, så går det ondt hernede på benene. Det går meget ondt, så rører man over hånden, og så slår man sig. Og Morten, han fik en ordentlig afskrabning. Han kunne prøve interview, når han kommer. Ja, nu har de også 10 og 20 år. Everybody say, but I bring am I everything you need? You better rock your body now, everybody. Yeah, rock your body. Yeah, everybody. Rock your body right. Backstreet's back, alright. Just don't care. If you wanna party, let me hear you, yeah. 'Cause we gotta go and on again. Am I changing now? Yeah. Am I the only one? Yeah. Am I sexual? Yeah. Am I everything? En sådan dress. Jeg skal spørge, men jeg kan ikke. Jeg skal lige være køen. Hvad var det her i? Jeg spørger mig. Jeg vil godt lige have til spørge, men jeg kan godt klare det. Nej, jeg skulle sgu rigtig til køen. Hvad er det, Martin? Jeg glemmer det. Men jeg skal prøve en gang med. Så skal vi altid. Nej. Nu var jeg forbi til at være Så kommer. Jo, hvad skal jeg? Hvad er det, I tænker? Hvad er det? Det er sådan nogle, der sætter på det. Hold op, er det nede på tyren, eller var inde i tungerummet? Hvilken flyver med? Jeg har været på tyren, jeg har prøvet 2 gange. Jeg havde 44. Ja, det tror jeg, det er omkring 64. Det er du vant til at ride på hesten derhjemme, Christian. Tror du ikke det? Det var den bil. En 80, som jeg Det er perfekte mål. Ja!
Ja, Fise! Fise! Du går ind og køber en sodavand til mig. Det skal vi ikke flyve væk. Det kommer hurtigere. Så må vi ned i huden og 24. Nummer 80, det var den, jeg fandt heroppe. Så man skal selv komme op og hente sin præmie. Der er en anden præmie på rød, nummer 77. Den hedder også A, Vitra A. Det er nummer 76. Nummer 76. 58. Gul, nummer 76. Vi går til den, der hedder Grå C. Hvid. Den hvide, som også hedder C. Det er nummer 12 og nummer 42. Hvid, C, 12 og 42.